Forestillingen handler om Rosa, som er højgravid. Hun skal være mor for første gang. Hun er gået 9 dage over, men det kommer ikke til at gå, som Rosa har forestillet sig og drømt om. Hvordan føles en ved? Ja, præcis. Hvor ondt gør det egentlig? Og hvad er det konkret, der sker i kroppen? Exakt. Altså, hvad er en ved? Og jeg har set rigtig mange videoer af fødsler. Så mange af mit feed på Instagram og Facebook bare var sådan, algoritmen talte, ikke? Og så har vi haft V-workshop, hvor vi har prøvet både noget fysik af, men også lyde. Altså arbejdet med, hvordan kan en V se ud på en scene? For det er jo også en teaterforestilling. Det er en teaterforestilling, så vi har jo også lys og lyd til at hjælpe os, som man ikke har i en bog. Og det er ikke en realistisk fortælling. Nej. Altså, der er dele, som er hyperrealisme i den, men vi bruger alle teaters virkemidler. Jeg er blevet klædt godt på, og vi har arbejdet meget intenst. Ideen til den her forestilling opstod i samtaler mellem mig og Anna Malzer, der er teaterdirektør. Hun vidste godt, at jeg var optaget af det her med moderskab og fødsler. Og så når vi ledte efter materialer, så foreslog hun den her bog, som jeg ikke havde læst. Men når jeg så læste den, så synes jeg, den var fantastisk. Og at den havde sådan en spændende kombination af det her roe og ærlige fødselsfortælling, som viser alle sider af en fødsel. Det psykiske, det fysiske, det emotionelle og det eksistentielle. Som jeg synes skaber et meget komplekst billede af, hvor meget en fødselsoplevelse faktisk er indhold. Mm. Og samtidig så havde det her magiske lag, den her drømmedimension, som jeg synes bare er virkelig spændende at arbejde med på en teaterscene. Sundhedsvæsenet er jo under et massivt pres, og i det også fødegangene og jordmøderne. Der er alt for få penge, der er alt for få jordmøder, der er alt for lidt tid. Mm. Og det gør, at der er enormt mange gravide og fødende, som bliver svigtet, og som ikke får den omsorg, som de har brug for i sådan et forløb. Mm. Og det taler den her forestilling og livsbog altså meget ind i, og ligesom slår et slag for, at den del af debatten kommer frem. Yeah. Og bliver talt om. Den er jo til alle. Det er jo også det, jeg tror, når man lige sådan ser det udad til, kan man godt blive lidt farvet af, sådan, når det møder, altså det er kun til én gruppe af mennesker, og det er mødrene. Men det synes jeg ikke. Mm. Altså, jeg har jo ikke selv født, og jeg synes, den er enormt vigtig og relevant på mange parametre, både politisk, men også i forhold til det manglende fællesskab, som jeg oplever, at der er. Jeg har virkelig bestræbt dem på, at det her kan blive en oplevelse for alle, der er nysgerrige på, hvordan det er at føde. Mm. Og der man kan få en kompleks fortælling om det, som ligesom er det modsatte mod Hollywoods skrigende kvinder i en seng, pang, bum, 3 sekunder, så er barnet ude, ligesom. Mm. For det er ikke sådan, det foregår. Alle, der er blevet født, skal se mødernes ud. Alle, der har født. Ja. Alle, der har været med til en fødsel. Jordmødre. Alle, der tænker, de skal føde en dag. Ja. Og alle, der måske aldrig vil komme til at komme tættere på den oplevelse. Ja. Men man må også godt komme, hvis man har haft en nem fødsel. Ja, det må man også godt. Altså, der er ikke noget forkert i det. Nej. Jeg har haft en meget svær og en meget nem fødsel. Ja. Ja. Jeg glæder mig til et kæmpe glas bobler efter premieren.